reveal. I think that you're totally walking away from this without you. I told you there's something that I didn't think existed. You know. Finder du noget? Aha. Hvor meget er der tilbage? Nej, det er lige så godt meget, der er tilbage. Vi har købt for så mange penge. Det er jo fedt. Ja. Altså, man kan ikke se, hvad der står, men der står 65. Kommer er på. 16. 65. Nå, 65. Og der så er det her tilbage. Jeg æder med mit stisnavn. Så. Det. Det var bare fordi, Hvad har ikke noget. Det var bare fordi, den måde, du sad på, der kunne du godt se, at man var bundet på det. så er jeg. Nej, du har ikke.